Hej så alle sammen. Velkommen til den her video her. Det her det er en Minecraft video, eller ja, det foregår i Minecraft. Og der er en lidt anderledes video, som man nok også kan se op på tekst, eller ja, teksten og hvad det hedder. Ja, I har vel se på titlen, ja, titlen der var den. At det er en lidt anderledes video, men det handler simpelthen på, at vi spiller med en 9-årig dreng ind på GunzoCraft, ind på Faction-serveren, de har derinde. Der mødes så med den 9-årige dreng, der spørger, hvis jeg Skype. Og ja, det vil vi jo godt, fordi så vil vi rate ham. Men det der så sker, det er, at vi TP'er til ham, imens vi sidder og skyper. Og han TP'er accepter, så vi kommer over i hans base. Og så rater vi ham simpelthen, vi gør ham til enemy, og så dræber vi ham. Og så bliver han rigtig sur på os, og så kalder han os nogle ting. Der er blevet sagt meget mere, men det har jeg bare ikke fået optaget. Men jeg var så smart. Inde i OBS, der har jeg ikke sat min mikrofon til at optage min stemme. Men vi sagde ikke noget som sådan. Og når jeg siger vi, så betyder Jakob han også med. Så ja. Men så inviterer vi så altså de tror os på livet, som vi ikke tager seriøst. Altså det er en 9-årig dreng kommer on, og hans storebror. Ja. Vi hvad det der? Undskyld. Inviterer så en til samtalen. Og han flipper lidt ud på om, at den 9-årige dreng ikke kan høre det hele, hvis I ser videoen helt færdig. Så jeg vil allerede sige nu, hvis du kan lide videoen, så husk at like, og hvis du vil se mere fra mig, så husk at abonnere på min kanal. Men jeg håber, vi ses i næste video. Hej hej. Ej, det er så lidt. Ja. Okay, vi ved hvor mange år jeg er. 9 år, jeg har en iPhone 5S, 2 computer, min iPad Pro, og ja. Fucking G. Hvad? Dum. Ja, pigsvin. Ved du, hvad du er? Nej, det ved jeg stadigvæk ikke. Du er en fucking noob. Og ja, så de to pigs, der bankede hinanden ud af landet. Sådan skal det gøres. G. Ved du, hvad du kunne gøre? Du kunne lukke røven. I ved godt, I er dumme. Det synes jeg godt for mig. Jakob K. Hallo, du er også for dum. Hold op med at snakke om dig selv. Like, damn, bro, damn. Jeg er meget fynsk. Jeg hedder Otto. I er dumme. Ja, du er grim. Hej piger derude. Jeg er single. Jeg bliver 14 på fredag. Jeg er Han viser min Skype, så I kan bare adde mig. I ved godt, at min bedstefar kender en rockerbande, ikke? Ja, I bliver totalt luder. I bliver flækket, mand. Jeg er bange. Hvad skal der gøre? Ved du hvad? Vi flækker med hele vores rockergruppe. Vi er over for mange her nu. Jeg kan ikke huske det. Vi er 50, mand. Nej, de har fået en ny idé. Vi er fucking 51. Ja. Se, hvilken nummer, så kommer vi og flækker med min mor for alle. Ja, og nu må I jo ikke sige, hallo dreng, tror I på? Vi kender verdens største rockergruppe, okay? Vi kan flække jer, hvis det skal være. Det kan du ikke, lille pivfis. Kan du tage det roligt? Jamen så kom, mand. Så kom og bevis noget. Hvis du virkelig mener, du er så kold. Og hvis du lukker øjnene, når jeg taler til dig, mand. Kan du fatte dem? Du er fucking min bitch. Hvor har du min bitch, mand? Du er min bitch, du er min fucking hund. Opfør som hund. Sæt dig ned for din øje, mand. Hør efter, hvad jeg siger. Kom, tag din storebror med dig, mand. Tag din fucking anden storebror med dig. Vi fucker op, mand. Vi sørger for, at din mor vil kigge på dig og sige, du er grim, mand. I er dumme? Ja, er du dum? Ja, er du dum? Dum i din ansigt. Hej, mor. Hej. Hvad er det, du taler med? Du ser grim ud. Og du ser grim ud. Pulver i øjnene, mand, din lille pussy. Og så brandskren, mand. Hvad kalder du min lillebror for munk, eller hvad? Ja, lillebror for Monk. Og du skal aldrig sige, at han er mere, okay? Hvis du lægger det ud på YouTube, så er du færdig. Du kommer bare. Hallo, hvis du lægger det ud, så bliver du kraftet med meldt til politiet.